Det er tirsdag, og det er træning. Vi træner her i Vordingborg hver tirsdag, og lad os gå ind og kigge på hesten. I må gerne røre ved den, men pas på, den ikke bider. Fin hest, men det er ikke vores. Ja, vi har sgu solgt hesten. Men det er jo ikke noget problem. Her i Vordingborg Rideklub, der arbejder vi meget med galop. Vi arbejder også med dressur. Og nogle dage også trav. Kom så! Kom så! Op med røven, op med røven! Kom så! Det går hurtigt, så der er ingen bare i aften. Kom nu lidt! Horse crip walking, huh? You see that? Nej, Lorentzen for helvede. Det er fandme ikke galop, det. Ja tak, ja tak!